Enig. Jeg går B. Ej, jeg går B2. Jeg går A. Skal vi ikke køre 2 midt, 2 og 1 B? Nej, Jeg vi kan ikke skal få noget at to, komme midt en eller A, A. 2 midt og en B, kan jeg. Eller 2 B'er så. Hvorfor ikke bare 2B, 2 med 2 A? Jeg går ned til Shit, venstre, der Victor. er mange smokes. Hvad? Midt. Åh, ja! Han dobbeltskælder mig bare. Wow, man. Okay. Goddammit, du er lækker. Ej, men jeg er så dårlig til det her spil. Åh, knife kill. Det har du bare ikke fortjent efter du whiffede det der. Nu er jeg ikke USP-guden. Det tror jeg fandme også på mig. Hvad fanden er sket for? Jeg bliver bare dobbelt dinket, og så kommer du bare. B, sådan så.